Onsdag aften, den 1. maj 2019, tørnede gæsterne fra Slangerup sammen med hjemmeholdet fra Grindsted på Kærgaards Speedway Arena. Det skete i overværelse af 2.091 tilskuere, og der er ikke nogen tvivl om, at hvis solen den havde skinnet fra en skyfri himmel, så var der nok kommet en 200-300 flere tilskuere eller måske mere. Men vi må jo være tilfredse med det antal, der kom. De fik sig i hvert fald en fantastisk speedway-oplevelse, om end vejret, det var bidende koldt. Indimellem så frøs jeg så meget, så jeg var bange for at tabe mit kamera, og det var da godt, at der ikke var nogen, der kunne se, hvor meget jeg rystede indimellem. Men jeg fik da optaget hele massen, det må jo siges at være lidt af en bedrift, når man tænker på, at det var så bidende koldt, som det var. Om et øjeblik så vil jeg overlade ordet til præsentation af kørende. Men jeg lover jer, det bliver en fantastisk dejlig speedway-match. I har bestemt noget at glæde jer til. Mikkel Mikkelsen, kører nummer 2. Thomas Jørgensen, kører nummer 3. Andreas Nyager, kører nummer 4. Edvard Masur, kører nummer 5. Emil Køtner og kører nummer 6. Marius Nielsen. Holdleder fra Slangerup er Kenny Trasborg. Træskubikkerne bagved i blå hjelmfarve Lasse Dansbo, i rød hjelmfarve Mikkel Barslev, i gul Anker Hollander, i hvid Christian Hollander, i blå Niklas Rohr, i rød Mikkel Hansen og i gul Alexander. Nej, du kan ikke gasse op igen, nu vel? Nej, nej, nej. Kører nummer 3, Nikolaj Kusk Jakobsen. Kører nummer 4, Mikkel B. Andersen. Kører nummer 5, Elias Kasper Andersen, som desværre blev skadet til aftens mat. Ligeledes har vi holdleder Claus Bjerregaard og... Ham den her kører kun med en hånd. 50 og 85 kubik. Husk nu at give en kæmpe hånd til kørende her fra Grindsted på vej rundt på Kærgaard Speedway Arena. I dag er Slangerup. Sådan var det også sidste år. Og en gentagelse af, den forrygende flotte indsats og den 49-38 sejr fra sidste års løb ville der ikke være nogen dårlig start på sæsonen. En hurtig speedway-hit køres på under et minut. En hel match afvikles på et par timer. Og det er det, vi som publikum oplever. Men der er også rigtig meget andet herude. På og ikke mindst omkring speedwaybanen. Tag det frivillige fra amatørafdelingen, der vinker jer for pas, når I kommer kørende eller cyklende. De tager imod entré på kampdagen. De står i kiosk og pølsebod. De sørger for, at banen er tip-top, både før og under løbet, og de rydder op efter os. Det er også de frivillige i klubben, der gør det muligt for flere og flere børn og unge fra vores kommune og fra andre kommuner at komme her og køre speedway. Og de frivillige er her ikke kun under løbende eller til træning. Jeg er venner med klubben på Facebook. Her har jeg hen over vinteren og foråret kunne følge med det store stykke arbejde, der er lavet. Se, hvordan det weekend efter weekend har været indkaldt til arbejdsdage. Se billeder af rigtig mange mennesker, der har været i arbejdstøjet for at give en hånd med. Hvordan der er lavet nye bander og hvordan der knokles med at etablere ny airfence omkring banen. Så den er sikker for både de topkører, vi skal se nu om lidt, men også for de mange unge kører, der træner og kører løb for ude. Der er knoklet med bander og airfans. Der er blevet malet, skuret og skrubbet. Men det har også været tid til igen i år at opgradere toiletfaciliteterne. Skabe bedre omkringlægningsfaciliteter til kørende. Ligesom det er en kæmpe opgave at gøre banen klar til sæsonstart og få den sikkerhedsgodkendt. At i publikum sammen med vej vil give de frivillige en rigtig stor hånd. Tror du godt lige. Så
Så er vi klar til første heat. Banen er klar. Kørerne er klar. Og er du klar? Så kommer første heat her. Desværre, den blev kort. Der blev kørt i snoren. Men alle fire fik lov til at deltage i den efterfølgende omkørsel. Og det er den, der er i gang her. Der har vi rød Hans Andersen. Blå Jamon Litzjæ. Og hvid Mikkel Mikkelsen. Og gul Thomas Jørgensen. Og jeg rekapitulerer lige. Hjemmeholdet kører altid i rød og blå hjelm, og gæsterne i hvid og gul hjelm. Og som det kan ses, er det gæsterne fra Slangerup, Mikkel Mikkelsen og Thomas Jørgensen, der har lagt sig i front i en såkaldt 5 meter. Og det betyder, at hvis de slipper godt for det, så scorer de 5 point, mens der kun er sølle 1 point til Grindsted. Jeg er helt overbevist om, at det falder bestemt ikke i Hans Andersens smag. Men jeg kender også Hans Andersen godt nok til at vide, at han skal nok finde på at løse det på et senere tidspunkt. Men her er det umiddelbart betragtet Slangerup, der slipper bedst fra start ved at score 5 point. Så gik starten her til heat nummer 2. Der har vi rød Nikolaj Busk. Vi har i blå Mikkel Brundlund. Vi har i hvid Edvard Masur og gul Andreas Lyager. Og det er rød Nikolaj Busk, der er slået bedst fra start. Og så ligger i gul Andreas Lyager på baghjul af Nikolaj Busk. Og jeg er fuldstændig sikker på, at Andreas Lyager, han vil gøre alt for at se, om han kan stjæle den der førsteplads for Nikolaj Busk. Men omvendt, så tror jeg også godt, at Nikolaj Busk, han kan mærke tilstedeværelsen af Andreas Lyager i nakken. Og det gør nok, at han bider tænderne hårdt sammen og siger, no way, magar. Det her, det er min førsteplads, og den lader jeg ikke sådan lige uden videre dig overtage. I alt fald ser det stadigvæk ud til, at det bliver Nikolaj Busk, der kan køre over målstregen, som sikker vinder af heat nummer 2. Og Lyager på andenpladsen, tredjepladsen Mikkel Brundum og fjerdeplads Edvard Masur i hvid. Heat nummer 3. Rød Jamon Litzjæ. Blå Emil Grøndahl, hvid Emil Plotner og gul Thomas Jørgensen. Og der er det rød Jamon Litzjæ, der har indtaget førstepladsen på vegne af Grindsted. Og så ligger blå Emil Grøndahl. Desværre på fjerdepladsen. Havde han nu ligget op på en anden plads, så havde det været udsigt til en 5 meter. Men det er der ikke. Det er to slanger, hvor kører der ligger på henholdsvis anden og tredje pladsen. Og det betyder, at det her heat, det bliver rent faktisk udlignet, så det bliver 0 point. Fordi at førstepladsen giver 3 point, og anden og tredjepladsen giver henholdsvis 2 og 1 point. Så der bliver altså ikke tale om nogen ændringer af pointstillingen. Den er stadigvæk 5-1 på det her tidspunkt, når tredje heat er slut. Det blev heatsejr til Jamon Litzjæ i rød. Andenplads Thomas Jørgensen, tredjeplads Emil Plotten og fjerdeplads Emil Grøndahl. Heat nummer 4. Rød Nikolaj Busk. Blå Hans Andersen, hvid Andreas Lyager og gul Mikkel Mikkelsen. Og her er der lige pludselig tale om, at kortene de er delt anderledes ud. Her er det nemlig de to grænsledkører, Nikolaj Busk og Hans Andersen, der er indtaget henholdsvis første og anden pladsen. Og det er jo såkaldt en ny 5 meter, bare med den forskel. Her er det altså Grindsted, der nyder godt af de 5 point, som en sådan 5 meter giver. Dog kan der stadigvæk ske det, at Mikkel Mikkelsen og Andreas Lyager kan forsøge på at smadre den. Det kan de eksempelvis gøre, hvis det lykkes en af slangerobrytterne at komme op på andenpladsen, så bliver det nemlig ikke til en 5 meter. Men indtil videre ser det ud til, at Grindstedkørernes plan lykkes. De er godt og vel på vej til at score de såkaldte forjættede dejlige 5 point. Og det er lige nøjagtigt det, de gjorde her. Så var den der 5 meter for heat nummer 1 lige pludselig udlignet. Heat nummer 5. Mikkel B. Andersen, rød. Blå Jamon Litzjæ på andenpladsen lige nu. Og hvid Thomas Jørgensen på tredjepladsen med gul Edvard Masur på fjerdepladsen. Men Mikkel B. Andersen, han ligger på førstepladsen, og Jamon Litzjæ ligger på andenpladsen, og det betyder jo rent faktisk, at de to Grindstedkører er på vej til at lave en ny 5 meter, der tilfalder Grindsted, og det er klart, det vil jo være noget af en appelsin i turbanen. Prøv lige at se, det er helt formidabelt flot
som de to grænsekører har fundet ud af at samarbejde om den der 5-1'er. De gør sig rigtig dejligt brede på banen, og derved kan Stangerup-kørerne altså ikke komme forbi. Jeg tror, de har været hen og snus til, hvordan man kører sådan en 5-1'er. Det er slet ikke dumt, det de gør der. Det ser fantastisk godt ud. Og det lykkedes faktisk. Fint, fint isser her i hit nummer 5 til Grænsted. Hit nummer 6. Der sker der det, at Hvid i min partner styrter, og hitet det bliver stoppet. Der var i hitet Rød, Emil Grøndal, Blå, Nikolaj Busk, Hvid, Emil Pørtner og Gul, Andreas Lyager. Men alle fire kører får lov til at deltage i den efterfølgende omstart. Og det er den, der så er i gang her. Og der har vi i gul Andreas Lyager, der nu laver en flot overhaling herover på langsiden ved startstedet og bringer sig derved i front i hit nummer 6. Og så ligger på anden pladsen Nikolaj Busk i blå, og tredje pladsen det er Hvid Emil Pørtner, og fjerde pladsen det er Rød Emil Grøndal. Men Andreas Lyager, han har indtaget førstepladsen. Og han er også en af de her ildhudfyldte kører, der bestemt ikke giver slip på sådan en førsteplads. Men igen er der her tale om, at det her heat kommer heller ikke rent pointmæssigt set nogen point ud af til holdene. Lyagers førsteplads giver 3, og de to grænsedfond ligger på henholdsvis 2. og 3. plads. Det giver 3, så det vil sige, at der bliver 0-0 til begge sider. Heat nummer 7. Rød Mikkel B. Andersen. Blå Hans Andersen. Hvid Mikkel Mikkelsen og gul Edvard Masur. Og der er det i hvid Mikkel Mikkelsen, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger de to grænsedkører Mikkel B. Andersen og Hans Andersen på henholdsvis 2. og 3. pladsen. Og hvis den stilling den holder, jamen så bliver det her også et heat, der om jeg så må sige ender i 0 point til begge sider. Førstepladsen, som jeg sagde før, giver de 3 point, og 2. og 3. pladsen giver også 3. Og ja, det er jo selvfølgelig trist, men på den anden side set, det viser jo også en lille smule, hvor ligeværdige de to hold er. Men Mikkel Mikkelsen, han ligger her på en rigtig, rigtig flot førsteplads, og hans ildhudfyldte kørsel betyder, at det er mægtigt svært at indhente ham. Han går endda lidt på baghjul her, da han placerer målstregen. Og så er stillingen 23-19 efter heat nummer 7. Heat nummer 8. Rød Jamon Lissi. Blå Nikolaj Busk. Hvid Thomas Jørgensen. Og gul Andreas Lyager. Og der er det i blå Nikolaj Busk, der på Grænsteds vegne har bragt sig i front. Og så ligger i rød Jamon Lissi på en anden plads. Det betyder rent faktisk, at de har udsigt til en såkaldt 5-1'er, altså Grænsted. Men der sker altså det, at der er en vis Andreas Lyager, der ikke synes, det er nogen synderlig god idé, så han har lige lavet en fin overhaling her, og har faktisk smadret den her 5-1'er på Grænsteds vegne. Så det vil sige, at nu får Grænsted altså ikke de her herlige 5 point for den her 5-1'er, som de er på vej til at etablere. Fordi den smadrer Andreas Lyager lige. Det var jo rigtig flot gjort. Så det blev således, at førstepladsen gik til Nikolaj Busk, anden plads Andreas Lyager, tredje plads Jamon Lissi og Hvid Thomas Jørgensen på fjerde pladsen. Og så er stillingen 27-21. Heat nummer 9. Rød Mikkel B. Andersen. Blå Emil Grøndal. Hvid Andreas Lyager. Og gul Emil Pørtner. Og der er det virkelig sådan et heat, som man siger, wow, hvad sker der dog her? Jamen, der sker det, at indtil videre, der ligger Andreas Lyager på en førsteplads. Og så fik Mikkel B. Andersen noget hejs på forhjulet, og det generede ham i hvert fald en hel del. Og så sker der det, at det faktisk lykkedes for Emil Pørtner i gul at komme op på anden pladsen. Derved får Stangerup altså lige pludselig her en 5-1'er ud af heat nummer 9. Og det vil sige, at Emil Grøndal, han kom på 3. pladsen, og Mikkel B. Andersen på 4. pladsen. Heat nummer 10. Rød Emil Grøndal. Blå Mikkel B. Andersen.
hvid Mikkel Mikkelsen og gul Thomas Jørgensen. Og der er de to slagårdkører, der har erobret førstepladsen. Og jeg er ret sikker på, at den tror jeg næppe, at de giver slip på frivilligt. Det kan da godt være, at både Emil Grøndahl og Mikkel B. Andersen, de vil forsøge det bedste, de har lært. Det tvivler jeg slet ikke på. Men ja, jeg kunne godt have en mistanke om, at de her to sammensvorne slangerupkører, de i hvert fald ikke giver slip. De er jo edsvorne, sammensvorne brødre her, når de ligger i sådan en flot 5-1'er. Og den tror jeg bestemt ikke, de giver slip på. Men forsøg bare Mikkel B. Andersen og Emil Grøndahl. Jeg er helt sikker på, at Slagerup by vil tage udfordringen op med glæde. Nej, det gik, som jeg forudså, en flot 5-1'er til Slagerup. Heat nummer 11. Rød, Jamie Lissi. Blå, Hans Andersen. Hvid, Emil Pørtner. Og gul, Marius Nielsen. Jeg skal lige skynde mig at sige, at Marius Nielsen er jo normal reservekører, og han kommer ud og kører et heat her. Og det er lidt svært for en ung kører, der har været reserve og er kold, at komme ud og køre i sådan et hisse heat som det her. Så det lykkes ikke rigtigt for Marius at komme op og gøre sig gældende. Det er Hans Andersen, der ligger på førstepladsen i blå. Emil Pørtner i hvid, han ligger på andenpladsen. Og rød Jamon Lissi, han ligger på tredjepladsen. Så ligger Marius Nielsen i gul på fjerdepladsen. Og det ser ud til, at hissejren den tilfalder Hans Andersen. Han kører altså med en utrolig flot autoritet. Og så er han fyldt med ildhu i hele hans færden på banen. Det er en kæmpestor fornøjelse at se ham. Og det blev en sikker hissejr til Hans Andersen i heat nummer 11. Og så er stillingen 33. Heat nummer 12. Rød Hans Andersen. Blå Nikolaj Busk. Hvid Andreas Lyager. Og gul Mikkel Mikkelsen. Og der er det gul Mikkel Mikkelsen, der har simpelthen overlistet de tre andre i heatet. Og det betyder, at han derved har bragt sig i sikker position til at vinde 3 point. Hans Andersen, han ligger på en anden plads. Og Nikolaj Busk, han ligger på en tredje plads. Og Andreas Lyager, han ligger på en fjerde plads. Men indtil videre, der udstråler Mikkel Mikkelsen altså en urørlighed, som bestemt er bestandt, og den er meget, meget svær at gøre noget ved. Han er også en fantastisk speedwaykører, og han udstråler virkelig også autoritet på banen. Det blev en sikker hitsejr her til Slangerup ved Mikkel Mikkelsen, og så er stillingen 36-36. Heat nummer 13. Rød, Jamon Lissi. Blå, Mikkel B. Andersen. Vi Emil Pørtner, gul Thomas Jørgensen. Og der er det i rød Jamon Lissi, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger i hvid Emil Pørtner på andenpladsen, og gul Thomas Jørgensen på tredjepladsen, og blå Mikkel B. Andersen på fjerdepladsen. Og det er umiddelbart betragtet den stilling, der er gældende her i heat nummer 13. Og der ser ikke ud til at ske de store ændringer i den position, som de enkelte kører har. Og det betyder, at Jamon Lissi i rød på Grindsteds vegne kan køre i mål som sikker vinder af heat nummer 13. Og så er stillingen 39-39. Mere spændende kan det da ikke være. Heat nummer 14, der som bekendt er det sidste. Her er det Hans Andersen, der indtager førstepladsen. Men han er jagtet af Andreas Lyager i gul og Mikkel Mikkelsen i hvid. Og det betyder, at hvis den position holder, som der er lige her og lige nu, så bliver det her heat også et af de heat, der er, om jeg så må sige, 0 til begge sider. Altså naturligvis får de point. Hans Andersen får 3 point på førstepladsen, og så får de to langoverkører også 3 point. Igen, andenpladsen den giver 2 point, og tredjepladsen giver 1 point. Så der bliver jo pointmæssigt igen lighed. Så matchen den ender uafgjort.
Og det var rent faktisk det, der skete. Så slutresultatet blev 42-42. Og så skal kørende have en buket blomster, og det er mærkværdigvis Slangerup. Det er som regel gæsterne, der får buket blomsten, hvis der er tale om lighed. Skal vi ikke give dem nogen klap, der er noget fedt af i dag? Og så har vi endnu en ting, der lige skal udgive. Det er dagens metalfighter. Det er Emil Fadner. Det var så slut på selve Speedway-matchen. Og ja, resultatet taler jo sit tydelige sprog. Slangerup 42 point og Grindsted 42 point. Og hvor mange personlige point har de enkelte kører så kørt hjem? Mikkel Mikkelsen 14 point, Thomas Jørgensen 8 point, Andreas Lyager 12 point, Edvard Masur 0 point, Emil Pørtne 8 point og Marius Nielsen 0 point. Grindsteds mandskab Hans Andersen 14 point, Jamon Litsi 10 point, Nikolaj Busk 11, Mikkel Brøndum 5, Emil Grøndal 2 og Kenneth Jørgensen 0. Og dagens metalfighter blev Emil Pørtner. I dansk speedway er der desværre sket det, at fra sæson 2018 og her til sæson 2019 er der forsvundet et Superliga-hold, nemlig Holstebro. Holstebro Speedway-klub ser ikke længere sig i stand til at opretholde et Superliga-hold, der kan tage del i Metal Speedway League-serien. Og det har naturligvis en voldsom indflydelse på de enkelte speedway-køres muligheder for at få tilstrækkeligt med køretid. Det er således, at et normalt Metal Speedway League-hold kan se ud som følger. Der er altid en enkelt A-kører. Og så er der eksempelvis her i dag, imellem Grindsted og Slangerup, to B-kører og en C-kører og så to D-kører. Det kan godt være anderledes. Det kan være, at der kun er en B-kører og så to C-kører. Men den gængse opsætning af kører er en A-kører og så måske to B-kører, en C-kører og så to D-kører. Og det er klart, i det øjeblik, hvor der så forsvinder et hold, som for eksempel i det her tilfælde Holstebro, så bliver det jo lige pludselig nogle kører til overs, som ikke længere har den samme mulighed for at få køretid. Og det har naturligvis nogle gevaldige problemer for den enkelte speedway-kører. Hvorvidt Holstebro kommer til at tage del i Metal Speedway League-serien igen, det kan jeg ikke give svar på. Det forlyder, at der måske er tale om, at Munkebo og Vojens kommer til på et tidspunkt at tage del i Metal Speedway League-serien, men det ved jeg heller ikke konkret noget om. Så det vil jeg afstå fra at udtale mig konkret om. Det eneste, jeg kan sige, det er, at jeg kunne i hvert fald for de enkelte speedway-køres vedkommende ønske, at der var mulighed for mere køretid. Fordi det må være lidt kedeligt og trist for den enkelte speedway-kører at have udstyret og lysten og ildhu i sig til at køre speedway, og så der på grund af reduktionen af speedway-klubbers deltagelse i Metal Speedway League-serien ikke længere er mulighed for det. Det er mine egne holdninger til den ting. Jeg har naturligvis overhovedet ikke nogen som helst former for indflydelse på det. Jeg kunne bare på de enkelte speedway-køres vegne ønske, at det var således. Men det er en vanskelig sport, vi har med at gøre, og det hænger jo blandt andet sammen med, at speedway-sporten har ikke den samme tiltrækningskraft i det brede publikum, som den havde for 30 år siden. Og det spiller naturligvis en stor rolle, så hænger det jo også sammen med, at vi rent teknologisk har fået det sådan, altså vi har så utrolig mange ting, vi skal tage del i, og det spiller naturligvis en rolle. Nu bare sådan som her i dag på Kærgård Speedway Arena, der er der gratis adgang. Det koster normalt penge at komme ind og til en Metal Speedway League match, men her i dag er der gratis adgang, og derfor kommer der altså 2.091 tilskuere. Jeg er helt sikker på, at der er jo kommet endnu flere, hvis det havde været højt flot solskin, men alligevel, prøv at tænke jer, at der er fri adgang, og så kommer der altså, jeg vil ikke bruge udtrykket kun, for jeg synes, det er rigtig flot, at Billund Kommune, de på den måde giver deres borgere adgang. Og der er jo ikke tale om, der er nogen, der står ved indgangen og kontrollerer, er du Billund-borger, eller hvad er du? Det er der ikke nogen, der spørger om. Alle de får lov at komme ind, tror jeg nok.
Jeg ved det jo ikke. Jeg ved ikke, om man skal stå og dokumentere, at jeg bor skam i Billund. Det tør jeg ikke sige. Men jeg synes, det er flot gjort af Billund Kommune. Og med disse ord vil jeg bare sige, det er jo slut på den her match på Kærgård Speedway Arena. Jeg håber, at I har syntes om indholdet, og det er mit absolutte ønske, at vi prøver på at lave nogle film, som I andre kan lide at se. Det er det, der er vores absolut højeste ønske. Med disse ord vil jeg sige tak for i dag, og kan I alle sammen have en fortsat god maj måned. På herligt gensyn. Hej hej!